Hej, mit navn er Leslie Jørgensen, og jeg er produktudvikler på Rynkeby Foods. Rynkeby Foods har udviklet en naturlig, super nyhed til dig, som indeholder masser af C-vitamin. Juicen hedder Godmorgen Super C og består udelukkende af appelsiner sammen med et lille acerolabær fra Brasiliens regnskov. Det unikke ved denne juice er, at du naturligt får dækket dit behov for C-vitamin bare ved at drikke et glas juice på 100 ml. Der er mange kilder til C-vitamin, men acerolabæret, som er brugt i denne juice, er en af de rigeste kilder til C-vitamin, og samtidig giver det en god smag til juicen. Mennesket kan ikke selv danne eller lære C-vitamin i kroppen. Derfor er det nødvendigt at indtage C-vitamin med jævne mellemrum. I den mørke tid er det vigtigt at indtage C-vitamin for at vedligeholde den normale funktion af dit immunforsvarssystem. Godmorgen Super C er dit smagsfulde valg af C-vitamin. Velbekomme.